Hej alle sammen, og velkommen til en helt ny video om laksefiskeriet. Yes. Men denne gang, der er vi jo ikke taget i de år, vi kender. Vi plejer jo at fiske Stjernå rigtig meget. Vi er taget til Sneum. Vi har givet os selv den challenge, nu skal vi altså prøve at fange laks i et vand, som vi aldrig nogensinde har fisket før. Og det er nemmere sagt end gjort. Altså vi kender ikke standpladsen i åen her på nogen måde. Så den eneste måde, vi kan finde frem til laks, det er simpelthen at læse vandet. Og det er det her med at læse vandet, vi vil sådan guide jer igennem, hvordan gør vi det, når vi møder et nyt vand, som Sneum er for os. Ja, så det er jo nogle tips og tricks, som I ligesom kan tage med til, hvis man skal ud til noget helt nyt laksevand. Nu den her å, den er rimelig anderledes kontra Skjernå. Den er ikke så stor, som man nok kan se, og der er ikke så hurtig strømføring heri. Men der skulle være rigtig mange laks, har vi hørt i hvert fald. Ja. Så vi vil give det et godt... Vi giver det sgu en over Ja, over vi giver det et skud i dag. Ja, og så krydser bare mega meget fingre. Men det er gamble, det her. Altså, vi kan lige så godt ikke fange noget. Vi kan lige så godt ikke fange noget, men vi tænker, uanset hvad, så får I lov til at se den her video for at... føle vores struggles. Ja, præcis. Igennem sådan en laksedag her. Ja, det kan ikke være dem, sagde jeg lige. Altid. Nej, jeg håber, vi får fisk. Ja. Skal vi gå i gang? Ja, lad os prøve. Lad os prøve. Ja, så er der fisk, Anders. Nej! Den hoppede af. Der var ellers fisk. Den tog simpelthen lige heroppe. Vi har sådan en strømrende, der går her ind langs egen bred. Og jeg havde egentlig fisket den 5, 6, 7 kast, og der var intet. Så tænkte jeg, det skal være løgn. Der skal simpelthen være en fisk der. Og ganske rigtigt, her i det 8. kast, så kom der altså en fisk helt henne langs egen brink. Men ja, sådan er fiskeri nogle gange. Den stod altså af. Når man går sådan et sted her og affisker et nyt vandløb, som man aldrig nogensinde har fisket før, jamen så er det en rigtig god idé at kigge på, hvordan ser strømmen ud i åen. Lige på det her stykke her, jamen der går åen sådan set bare lige derudad. Der er ingen sving eller noget, så der kan det være rigtig svært at vide, hvor fisken egentlig står. Men som vi ser ude midt i åen her, jamen så sker der lidt med strømmen. Det er som om den begynder at vive lidt op, som indikerer, at der er noget nede ved bunden. Det kan enten være en grødebusk, der ændrer i strømmen. Det kan også godt være, at der er et hul i det her vandløb, hvor vandet er så grumset. Jamen så kan det være svært at sige, men i hvert fald så indikerer det, at der er en variation. Så det er ikke bare rent sandbund, men at der er noget grøde eller et hul, som vi ved fiskene de elsker at stå ved. Det er jo egentlig sjovt, fordi derfor hvor jeg stod før, der kunne man slet ikke se, hvad der var længere oppe i vandløbet her. Men nu hvor jeg kommet lige 10 meter op, så kan jeg se, at der er en masse grøde, som ligger her lige under vandoverfladen. Og på den anden side af den her grøde, jamen der har vi altså noget dybde. Og fiskene, specielt laks og havørred, de kan altså godt lide at stille sig op af det her vegetation, som I ser. Så det var simpelthen årsagen til, at vi så det her vivleri op overfladen. Det var på grund af det her vegetation. Og det er helt klart en plads, som kan gemme på en fisk. Så nu fortsætter vi bare, og så må vi håbe, der sker noget. Så den. Og fucking stor laks, mand. Øj. Jeg var lige op igen. Ja, igen. Så er der laks. Skide godt, Anders. Høj. Ja, nøj, den kom bare lige hen foran og to. Nej! Nej. Hvad sker der, Anders? Ej, det er det vildeste take, jeg nogensinde har oplevet. Kom bare lige sådan 85-90 cm laks og to spinner lige foran fødderne på mig. Nej. Hvorfor mister? Græder lige nu. Vi er lige begyndt, så vi må bare op på hesten igen. Der er virkelig ikke andet for. Nej, mand, jeg fik et kæmpe... Den sprang nærmest ud efter spinneren. Det var fuldstændig vanvittigt. Ej. Nu har vi fisket i 2 timer, og der er lakser. Det kan vi i hvert fald godt skrive under på. Anders han har mistet en rigtig pæn laks på omkring 80-90, som huggede helt inden foran fødderne. Jeg har mistet en fisk. Jeg ved ikke, om det var en havørred eller laks. Det var en fisk i hvert fald.
og så har Anders haft en følger. Og det er alt det her på 2 timer i hvert fald, så der er gang i laksen her, og der er gang i åen. Så det er sådan en lille status. Vi har jo masser af vand at kunne fiske af stadigvæk, og det er super spændende bare at gå her, hvor at det er helt nyt vand, vi har aldrig fisket der før. Og det der med at skulle læse vandet på den måde her, også i en helt ny å, det er frustrerende for det første, men også mega interessant. Men jeg har selvfølgelig taget klassikeren over alle klassikere, den sort-gule FC-spinner her i opstrømsmodellen. Jeg koger lidt, og jeg fisker faktisk med en 20 gram her i åen, men jeg overvejer lidt at skifte til en 16 gram, fordi der er kun omkring en 1,5 til 2 meter hernede, og så nogle små huller. Men det går egentlig meget godt, men den har lige enkelt sted så fast. Men hvis det fortsætter sådan her, så kunne jeg altså godt forestille mig, at vi render ind i hvert fald et par laks mere i løbet af dagen. Så stay tuned. Søren, jeg havde lige en laks hen og vende ved spinneren. Ja, den tog ikke fat i den. Jeg tager lige et ekstra kast. Nu hvor det er en helt ny å, vi er taget til, altså Sneum Å, så er det også super vigtigt at sætte sig rigtig godt ind i reglerne. Det er det ved alle nye åer, man fisker i. Der kan jeg kun anbefale at få læst hele regelsættet igennem. Bare så man undgår sure miner og undgår dumme fejl og alt det her. For eksempel her i åen, og sådan er det ved alle de vestvendte åer, der skal modherren altså klemmes ned på spinneren eller wobbleren, eller hvad man nu bruger. Så skal modherren klemmes helt ned. Det nytter ikke noget, der er en lille smule på, den skal være helt i bunden. Her ved åen, der er ikke nogen regler for det her med krogstørrelse. Det er der for eksempel i Skjern Å, hvor vi fisker rigtig meget. Der skal man bruge en lille krog, og det er sådan over hele linjen. Der er ikke nogen regler her. Man kan selvfølgelig anbefale stadigvæk at bruge en lille krog. For eksempel som på de spinnere, vi går med her, altså FC-spinner, der bruger vi altså også bare Skjern Å-versionen her, som i forvejen har en rigtig lille krog monteret. Det er altså bare mest skånsomt for fisken, for de store kroge, som de normalt kommer med, det kan lave noget ravage ind i munden på sådan en fisk der, det skulle vi helst undgå. Specielt nu, hvor vi dyrker catch and release. Så i hvert fald sæt jer godt ind i reglerne, så får I en langt bedre fisketur ud af det. Det er altså blevet spisetid hernede ved Sneum Å. Vi er i gang med at få noget mad ned i mausen igen, så vi kan klø videre de næste par timer. Vi må bare sige, at vi har været mega heldige. Jeg har haft kontakt til 2 fisk i dag. Den ene den havde på, og laksen sprang nærmest efter spinneren, da den tog den. Det var fuldstændig vanvittigt. Jeg ærger mig stadigvæk over, at den ikke blev hængende, men altså, det er bare en del af gamet. Men når man fisker laks, så rører der altså også nogle af. Det kommer man ikke udenom. Efter den episode, jamen, så havde jeg faktisk en laks lige op og vende bag ved spinneren også, og jeg lagde mange kast efter, men der var ingen reaktion. Den gad simpelthen ingenting. Så vi må bare sige, at Sneum Å har i hvert fald været gavmild ved os ved at levere nogle fisk, så vi tror på det, uden tvivl. Vi holder humøret højt, som altid, og så håber vi bare på, at der kommer en laks her senere. Gud! Ej, hvor mit hjerte op og kører lige nu. Jeg tror, hvis I kunne se, der var lige en laks. Hænderne op efter spinneren. Det var fattigt. Jeg tror Søren, han har fisk på. Det er laks. Så var den der. Endelig, mand. Søren. Sådan. Den lige blev træt. Først. Hvor stor er den? Så lang tid er den ikke sådan vanvittig. Men den er der. Den er der del med. Jeg har det oppe på GoPro. Skal vi se, om vi kan nette den her? Ja. Ej! Ja. Jeg ved ikke sådan helt, hvad jeg skal sige. Nu har vi begge to i det mindste mistet laks. Nu skal du ikke være alene om det. Nej. Det er bare... Hvor det er nerve. Jeg kan slet ikke. Ja. Også bare fordi vi har gået og kæmpet så meget for de laks her. Og vi går bare på det her lige stræk her, som bare... Altså, det syner bare ikke af noget som helst. Og jeg lagde kast langs egen brink hernede. Ja. Og jeg registrerer det ikke. Jeg går totalt bare og i trance her. Så kigger jeg ned i det, jeg skal til at løfte spinneren op. Og så kommer laksen bare nedefra. Tager spinneren. Jeg registrerer det stadigvæk ikke. Indtil den vender med spinneren.
Og så lige til sidst, det var bare sådan, den var oppe i overfladen, så bare et lille bitte hovedrusk. Duk. Ja, Så røg spænderen. Så slap den bare. Jeg skulle have sprunget i vandet efter den. Jeg tror, alle, der har mistet en fisk, de kender den her følelse. Ja. Og jeg siger, at vi har kæmpet for det i dag. Så vi må bare fiske videre. Hvor er det trist, det her. Ja. Ej, det er ærgerligt, mand. Ja, men Se det på hvad? den lyse side. Vi kom ned til et nyt stræk. Lige i det, jeg sagde, jeg havde fisk. Der havde du en fisk op. Ja. Lige op og slå et spænderen. Det mærker ikke spænderen. Der er noget end der at lægge 3 kast efterfølgende til den. Ingen reaktion, men det viser bare, at de er her. Og det er altså inden for 100 meter, det her. Ja. Så der står flere fisk her. Og det er faktisk alle fisk i dag har været inde ved egen brink. Ja. Nogle lange kast inde langs egen brink. Ja, det er det, der er vejen frem, åbenbart. Fordi man affisker også sindssygt godt, når man ligger der langs egen kant. Ja, helt 100. Helt 100. Bare nederen, vi er så pivringe, at vi ikke kan kroge de fisk. Vi skal virkelig, altså jeg ved ikke lige, hvorfor er vi så rustne? Vi skal bare i gang igen. Ja. Skal vi lige slukke kameraet og lige græde i 5 minutter, og så er vi klar igen. Ja. Synes jeg. Sneermo er jo en å, som vi aldrig nogensinde har fisket før, og som I kan se bag ved mig, jamen, lige på det her stræk, så går åen bare lige ud, altså i flere kilometer. Der er ingen spændende sving, som vi kender fra nogle af de andre vandløb, vi fisker, så det er en lidt anden måde, vi fisker på her, nu hvor vi skal gribe det hele an, fordi vi ved ikke lige præcis, hvor der er et hul, og laksen typisk vil stå. Så det kræver, at vi fisker en masse vand af, og måden vi gør det nu her, det er simpelthen at starte med at lægge kast i nærområdet. Det vil sige, herover modsat brink, der har vi en 3 meter. Jeg starter simpelthen med at vippe spænderen derover, lad den synke lidt, og så ellers bare svinge her i åen. Når det ene kast her er lavet, jamen mit næste kast, det er så lidt længere opstrøms. Så lægger jeg måske spænderen 1,5 meter længere op ad ved modsatte brink. Bum. Trækker den ind lige så stille. Når jeg har gjort det omkring en 10 meter op, lagt kast hen mod modsatte brink, så lægger jeg altid 2 kast op langs egen brink. Også bare lige for at få den affisk, fordi tit så står fisken altså her langs brinkerne. Og det er utrolig vigtigt at fiske dem af. Så læg kast i nærområdet allerførst, og så ellers bare udvide derfra. Og når man så affisker sådan et område her på en 10 meter, jamen så er det sådan set tid til bare at gå videre, og så bare få fisket endnu mere vand af. Så lykkes det. Fin fisk. Fin laks. Var det en god løbetur? Du må godt nok lige på en løbetur. Ej, jeg råbte bare hjertet der. Jeg bare høre sådan en musestemme i baggrunden. Fisk! Den må bare ikke ryge af. Den må ikke stige af den her gang. Den må ikke ryge af. Skal jeg tage nettet? Ja, gør det. Vent lige. Har du set den nu? Ja, her er det omkring 80-85. Hvis ikke lidt større rent faktisk. Fedt. Den er god. Altså, det er en fin fisk, det her. Den er sådan halvblank. Fedt. Så simpelthen kan du tage en vej ud her. Ja. Hvor er det vigtigt. Kæft, den kæmper, hva'? Ja, den gør så. Men den her fisk, den skal være klar til at komme det net der. Ja. For ellers så... Skal ikke miste den. Nej, så kunne det godt ende galt. Ej, hvor er det vigtigt, det her, Søren. Men, vi har ventet så lang tid. Intet er sikkert endnu. Nej, den kan nå at stige endnu. 7-9-13. Fint, mand. Se, hvis du kan få halen op. Så. Ja. Det føles godt. Jeg har sådan lidt nerver på nu. Jeg er så nervøs. Det er så ikke specielt godt. Ej, den sidder af helvede til. Og... det er nervepigen der. Det er så nervøs. Ej, hvor det... Nu holder jeg lige nettet dybt. Yeah! Yes! Ej, hvor er det vigtigt, Søren! Ej, hvor er det vigtigt! Vi har kæmpet så meget for den fisk her. Det er ikke engang min fisk, men jeg er bare glad. Så lykkedes det, det vi kom efter. Sneermo, laksen, og der er et pragteksemplar liggende her i nettet. En fantastisk fight, som den tog midt ud i åen, og så gik den ellers bare amok. Så lad os da lige hurtigt formåle den. Se hvor langt den egentlig er. Den siger 75. Det bliver sådan her. Whoopty. 75 af den her fisk.
Den er egentlig lige præcis til, at jeg kan få den med hjem, da koden stadigvæk er åben for de mindre laks. Men jeg vælger altså at sætte den her fisk ud igen. Jeg har nogen derhjemme i fryseren, så den skal have friheden og producere endnu flere laks derude. Så nu er det næste step egentlig bare at få sat det her smukke dyr ud. Landingsnettet her gør det utrolig nemt at håndtere laksen. Der er ro på og ingen stress, og den ligger godt og sikkert hernede i. Så lad os få sat den her fisk ud igen. Den burde være sådan nogenlunde frisk. Den er spændt godt, og den svømmer der ned i dybet. Og mega fed oplevelse. Altså virkelig fantastisk oplevelse. Det er altid spændende at fange sin første laks i et nyt vandløb. Og det lykkedes så i dag. Vi har været uheldige igennem hele morgenstunden og hen ad eftermiddagen, men nu her til sidst, så fik vi, hvad vi kom fra. Mega fedt. Så blev det enden på en faktisk vellykket dag. Fuldstændig. Vi havde ikke regnet med det. Over al forventning, virkelig. Fuldstændig. Hele konceptet med den video her, det var jo, at vi kom ud til en å, vi aldrig har fisket før, her i Sneum Å. Hvis vi bare fik kontakt til en laks, tænkte vi, det havde været en ret vellykket dag. Nu fik vi kontakt til 5, og fik et op, så det var fuldstændig sindssygt. Fuldstændig fantastisk. Noget af det, der var rigtig specielt ved de lakser, det var egentlig, at de fleste af dem, de tog helt ind under egen brink. Faktisk, når vi har lavet et opstrømskast ind under egen brink, så fulgte de simpelthen med herind, og ved det, at spinneren lige svingede ind under egen brink, det var der, så kom de bare. Altså, og det tror jeg også, det var derfor, at vi mistede så mange fisk. Ja. At vi simpelthen ikke kunne sætte krogen ordentligt. Ja, det var næsten umuligt. Det mistede vi mange fisk på i dag. Men den du fik? Den jeg fik, den huggede midt ud i åen. Så det var intet problem at sætte krogen der. Så det spillede bare. Det var helt perfekt. Der var ikke så meget andet at gøre, end at sige mega mange tak, fordi I så med. Det var mega fedt, I så med. Hvis I kunne tænke jer at se flere fiskevideoer her, så husk lige at abonnere på kanalen her. Vi er næsten op og nå de 10.000. Ja, og så leger vi sådan lidt med en tanke om, at når vi når de 10.000, så skal vi finde på et eller andet skørt. Et eller andet sjovt i hvert fald. Så hvis du har en idé til et eller andet 10.000 subs video, som vi kan lave, når vi får de 10.000 subscribers her, så kommenter lige nede. Og ikke være alt for crazy, vel? Altså, vi skal også overleve det. Tusind tak, fordi I så med, og tak for i dag.